Kan man overhovedet leve i 2023 uden konstant at være i kontakt med omverdenen via sin telefon, computer eller tv? Altså, det er jo mere end et fuldtidsarbejde. Det vil vise sig i løbet af de næste 10 dage, hvor jeg lægger alle skærme på hylden i det her vanvidseksperiment. Godmorgen. Så blev det dag 3 i det her vanvidseksperiment. Jeg var lidt ked af det i går aftes. Jeg ved ikke. Jeg tror bare lige, at pludselig... Jeg følte mig lige lidt afskåret fra resten af verden. Jeg synes, det kunne være lidt hyggeligt at bage en kage. Normalt så smider jeg jo alle de her tilbudsaviser ud. Men nu tænker jeg, at jeg måske kan bruge dem som et tidsfordriv. Jeg føler mig som sådan en total overskudsmenneske lige nu. Jeg synes faktisk virkelig, at jeg klarer det her eksperiment sindssygt godt. Der har været lidt bump på vejen. Men jeg synes faktisk, at den eneste gang, det sådan ægte har været hårdt, det var i går aftes. Hvis jeg ikke er sammen med folk, så sover jeg, fordi jeg ikke ved, hvad jeg skal lave. Så jeg har da altså rimelig høje forventninger til, at jeg kommer til at klare det her eksperiment. Jeg keder mig seriøst så meget lige nu, at jeg lige har ligget og set alle de videoer, jeg selv har filmet her for nogle timer siden. Jeg har lige ligget og set mig selv lave boller. Hold kæft, mand. Jeg savner godt nok noget sten. Jeg har det lidt som Robinson Crusoe, og det her kamera er min bold. Det ser overhovedet ikke sejt ud. Ej, det her er jo fucking grimt. Okay, her kommer en leg. Gæt en dialekt. Walk one fam, stick to the mand a minute. Det er selvfølgelig ghetto britisk. Yo man, what's up? Peace. Det var sådan Woodstock i 60'erne. Oi mate, I'm just about to go get me some goon. Wanna join? Det var australsk, og jeg synes altså personligt, at den var lige ud. Howdy, Ma and I just about to get... Nej. Det er lige gået op for mig, at jeg er ved at løbe tør for dialekter. Ma and I just about to get some peaches. Nej, nej. Det er overhovedet ikke sustain. Fy fan, så vakker du er. Norsk. Hey, didn't see you there. I'm just jogging down Fifth Avenue in New York. Det er overhovedet ikke New Yorksk. Nej, nu slukker jeg seriøst det her kamera, inden folk begynder for 11 år, tror jeg, bims. Okay, jeg savner tydeligvis noget, der kan underholde mig. Men hvorfor mangler jeg egentlig min skærm så meget? Fuck, jeg føler, jeg er ved at blive skør. Det ved Imran Rashid en masse om. Han er læge, og så har han skrevet et par bøger om telefonafhængighed. Imran Rashid, du er læge og... Hvad er det, skærmen gør ved mennesker, og hvorfor er det, vi bliver så afhængige af det? Bestemte typer af mediebrug virker lidt som en form for mental sukker. Du starter med et bevidst valg, hvor du kan vælge, hvad du gør. Men så efterhånden, som du gør det, så går du fra et frit valg til at begynde at få en vane. Så begynder du at gøre det, når du sådan en gang imellem lige... Når nu har jeg lige tid til det, jeg plejer at gøre det her, indtil du til sidst har det, man kan kalde en impulsiv adfærd, hvor du så gør det ikke, fordi du gerne vil, eller fordi du har en vane, men fordi du ikke kan lade være. Men det her, altså nu er det jo lidt ekstremt, det jeg har i gang med at jeg hverken må have min telefon, eller computer, eller tv i de her 10 dage. Hvad tænker du om sådan et eksperiment? Jeg tænker jo, at det er vildt, at du kalder det ekstremt. Ja. Fordi i virkeligheden, så har vi jo levet i et eksperiment. Det er jo det, vi gør. Det er normaliteten, der er ekstrem. Vi er ikke bygget til at bruge 5 timer om dagen på, eller mere, 5, 6, 7, 8 timer om dagen på sociale medier. Og så kan man så sige, hvad er det egentlig, der er det ekstreme? Forskning viser, at hvis du har mere end 3 timers forbrug af sociale medier om dagen, så fordobler du din risiko for angst og depression. Noget af det, man kunne gøre, det var jo simpelthen en lille indsats med kæmpe effekt. Fjern farver, gør skærmen sort-hvid. Okay, hvad hjælper det? Du vil få en virkelig, virkelig... Nå, hold da op, nå, det er en kedelig telefon. Og så det andet, lige så enkle trick, det er at sætte den på forstyr ikke altid. Hvis du indfører de 2 ting med det her forbrug, så kan jeg love dig for, at du vil reducere det med en tredjedel.
Imran har lavet en test, der kan vise mig, hvor slemt det egentlig står til med mit skærmforbrug. Det første spørgsmål her, det handler om, hvem føler du bestemmer mest i dit eget liv, dig eller din telefon? Jamen det føler jeg jo, jeg selv gør. Tror du, du bruger mere? Men som Imran klør på med spørgsmålet, kan jeg godt mærke, hvilken vej det begynder at gå. Finder du dig ofte i gang med at tjekke din telefon flere gange efter hinanden, selvom du ved, at der næppe er noget nyt eller vigtigt på den? Ja. Det kan godt være, at jeg svarede forkert på det første spørgsmål med, hvem der styrer mit liv. Men det er jo det interessante, ikke? Fordi det er jo, når man spørger, hvem der styrer dit liv, og så kører man jo hele vejen igennem, og får så den her røde smiley, som jo ikke er så glad. Det betyder, at du ofte mister kontrollen over, hvad du bruger din tid, fokus og opmærksomhed på. Det kan få betydning både for dine private relationer og dine arbejdsmæssige forpligtelser over tid. Du bør derfor arbejde mere med bevidstheden om dine digitale vaner, så du kan få bedre kontrol over dem. Så hvis man sådan helt konkret skulle sige, hvad gør den her afhængighed så ved os som mennesker? Så gør den også dårligere til at være mennesker, og den får os til at mistrives. Og på mange måder så er den i gang med at skabe det, man kunne kalde et dehumaniseret samfund. Et samfund, hvor vi ikke kigger hinanden i øjnene, man kigger på hinanden på skærme. Og det gør jo et eller andet sted ved menneskelige kontakter. Yes, på den opmuntrende note vil jeg smutte hen og købe en togbillet til København. For jeg har nemlig besluttet mig for at besøge min farmor. Hun skal hjælpe mig med at komme ned i gear efter et par hårde dage i det her eksperiment. Jeg har lovet min farmor for lang tid siden at sy en vest til hende, men jeg har ikke lige fundet tid til det. Det er jo så heldigvis ikke længere et problem. Jeg er gået lidt i død. Jeg er lidt død i projekt sy en vest, selvom jeg næsten er færdig. Jeg kom lige til at kigge på Messenger, hvor jeg kunne se, at min far havde skrevet, at han savnede mig. Og så blev jeg også lige pludselig ramt af en følelse af, at jeg savnede ham. Jeg er vant til sådan at snakke med ham. Ja, et par gange om dagen nogle gange. Så det er lidt underligt for mig ikke bare lige at kunne ringe til ham og fortælle sådan, ja, hvad der lige foregår. Ja, men okay. Altså, det er 10 dage. Jeg skal også lige slappe af. Jeg ved ikke. Jeg tror, at følelserne sidder lidt uden på tøjet lige nu. Og ellers overvejer jeg også snart at bruge nogle af mine minutter på at ringe. Vi må lige hen og se, hvor den går fra, så. Spor 5. Jeg skal hen og besøge min farmor i København, og det er en tur, jeg har taget sindssygt mange gange fra Aarhus til København. Men jeg har godt nok aldrig taget den, hvor jeg ikke har kunne bruge min telefon, som jeg havde lyst til, eller have noget musik i ørerne. Lige pludselig så stopper det bare og siger, at der er nogle tekniske problemer. Så hvis nogen af jer har travlt, så synes jeg, I skal gå på spor nummer 1 og tage Intercity-toget til København. Men det når vi så ikke at tage. Så nu bliver vi her. Så jeg sidder og tænker, hvor lang tid kommer jeg til at være indespærret i det her tog? Næste forbindelse til Københavns Lufthavn, det er 947 fra spor nummer 6. 947, det kan vi sgu da ikke nå. Vi ankommer langt om længe til Københavns Hovedbanegård. Men jeg ved ikke, om det er her. Hun sagde 9.56. Der står jo ikke, at det er her. Altså, så besværligt. Det havde været så meget nemmere, hvis jeg bare lige kunne kigge på rejseplanen og se det inden for toget, hvor jeg skulle gå hen. Hvis det ikke er her, så når vi ikke toget. Jeg kigger. Og det når jeg så ikke. Det er ikke her! Fuck! Så jeg får simpelthen så travlt og skal løbe for at nå endnu et tog til lufthavnen. Er det det? Ej, nu nåede vi det ikke. Okay, om 10 minutter fra spor 7 igen. Jeg ringer lige til min farmor og siger, at jeg er forsinket. Så hun ikke går og venter. Hej farmor. Nej, det må jeg ikke, så jeg snakker bare lige hurtigt. Vi er altså lige lidt forsinket. Men vi er nok hos dig ikke færdige eller sådan noget. Nå, okay, fint. Ja, okay, super. Men så ses vi om lidt. Hej, hej. Snakker hun derude af? Woo!
Jo, jeg er lige til at se det. Har du ikke savnet mig? Jo, jeg har. Jeg syede en vest til dig. Nej, det er ikke rigtigt. Ja, så har du været meget kreativ, kan jeg godt se. Nej. Nej. Ja. Jamen, så kan du se, hvor meget tid jeg har haft. Min farmor bader i havet stort set hver dag for at koble af, og nu har hun så overtalt mig til at tage med, så jeg også kan blive totalt zen, nu hvor min telefon alligevel ikke forstyrrer mig. For helvede har lugter. Ja, vandet lugter i dag. Jeg kommer ikke i zen af at være herude, når der lugter så dårligt. Jeg gider virkelig ikke lige nu, kan jeg mærke. Det her, det beviser virkelig, hvorfor jeg ikke er sådan en nature girl. Ej, det er da lidt ubehageligt. Hopler du sådan af, når du er ude at bade? Det gør jeg. Jeg nyder det. Det lyder sjovt, men jeg nyder det, fordi at jeg falder helt ned hernede. Altså bare sidde her og lytte til bølgerne, det får mig til at sådan, hvor dejligt. Slap af. Ja. Ja. Det er en meget god måde lige sådan at slå hjernen fra. Ja. Men man tænker jo mest bare på, hvor koldt det er. Hvordan tror du, jeg kommer til at klare det de her sidste dage af eksperimentet? Ja, jeg tror nu, har du prøvet det i 7 dage, ikke? Du skulle prøve det i 10. Ja. Så jeg tror nu, når du er kommet over halvdelen, så klarer du også de 3 dage her godt. Tak, farmor. Det er jeg helt sikker på. Jeg keder mig virkelig meget lige nu, og jeg har seriøst så meget lyst til bare at sætte en film på og stene et eller andet tv'et, så jeg kigger på min telefon. Jeg orker slet ikke at gå i gang med en ny bog eller noget. Jeg har også lavet virkelig meget kryds og tværs i dag, så jeg gad godt bare lige slappe lidt af i hovedet. Og klokken er kun 7:15. Jeg har virkelig bare, virkelig, virkelig bare lyst til at ligge og stene i sten tv lige nu. Jeg orker ikke at lave noget, hvor jeg skal koncentrere mig. Jeg ved ærligt ikke, hvad jeg kan lave, andet end at ligge og høre radio. Det er bare sådan lidt stenere. Ja, jeg har totalt mistet overblikket over, hvor meget jeg har brugt, så det er jo også spændende. Fordi jeg gider jo ikke bruge skærmtid på at gå ind og tjekke, hvor meget skærmtid jeg har brugt, og så sådan skulle sidde og regne det sammen. Jeg føler lidt, at jeg kan høre Kjeldberg i mit hoved råbe: ja, det skal sgu gøre ondt. Så det er det, der holder mig op lige nu. At det skal sgu gøre ondt. Men større comebacks er set. Og det er ikke kvitter, Kjeldberg har med i sin ekspedition. Sådan er det også i min ekspedition. Jeg er ved at blive sindssyg. Godnat. Ej, jeg skulle jo ikke sluge den. Den dufter dyrt. I vandkvitter? Vi har jo tracket din skærmtid, Michaela, og holdt øje hver eneste dag og kan se, hvad du har brugt din tid på. Og på de her 10 dage, der har du faktisk brugt